Jeg kan godt lide hver dag at møde børnenes umiddelbare glæde, når jeg kommer på arbejde. Deres humør, det smitter på mig. Jeg bliver glad af at arbejde med børn og omgås mennesker. Og det fylder mig med energi, det med at have øje for et godt fællesskab og være en god kammerat, omsorgsfuld, være opmærksom og hjælpsom, og så være sådan kreativ og nysgerrig. Hvis de lærer det, så føler jeg, at jeg har lykkes som pædagog. Jeg er pædagog her på Odense Friskole. Lige nu, der har jeg førskolebørnene i forårs-SFO. Så kommer de jo som 20 forskellige individer fra 20 forskellige børnehuse, ikke? Jeg kan jo se, når børnene starter her på skolen, så er de jo små børn. Jeg er så heldig, at man får ligesom lov til at se børnene udvikle sig. Det synes jeg er en mega fed oplevelse. Så føler jeg en stor stolthed i at hjælpe dem godt på vej igennem deres skoleliv. Det betyder meget for mig. Som pædagog er man jo ofte nærmest mere sammen med børnene end børnenes forældre. Så man har jo en kæmpe rolle i det her med at være en god rollemodel for børnene. Selvom det er hårdt, og det kræver meget arbejde, så er det bare så berigende også. De udfordringer, der er som pædagog, det er jo det her med, at man tit står over for opgaver, der er så komplekse, fordi alle mennesker er forskellige, og man kan tit ende i nogle blindgyder. Og så når man ligesom knækker koden, og man får skabt en ny vej for et ungt menneske eller et barn, så er det virkelig en berigende følelse for en selv. Jeg kan mærke, at jeg er mest stolt, når jeg kan mærke, at jeg betyder noget for børnene. Så synes jeg, at mit arbejde som pædagog er perfekt.